Yo, new day, new deal. I am quite drunk. I'm under the influence, as one might say. I just threw up in my mouth and sunk it again. So yikes. But we're doing good. We're doing good. I just realized that I didn't have the shirt on that I wanted to all night. My drip shirt, but it's well, doesn't matter. I have a drippy shirt nonetheless. So fucking shit. Yeah, I'm way too many days behind, and I am doing way too good for me being quite drunk. Oh well, fucking shit. Hey. Hold din fucking kæft. Jeg prøver at keep up mine Hollow Knight runs. Så hold din kæft. Okay, men brug min stemme til at sådan lytte dig selv i søvn. I don't know. Hvorfor laver du? Er du ikke fucking vildt overfast? Hvad mener du? Ja, hvad mener du? Jeg er så fucking ædru lige nu. Jesus Christ. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Hvorfor? I mean... Jeg kan høre dig skrige gennem væggen. Jeg skriger ikke. Jeg skriger ikke. Jeg lammer bare. Ah, fuck. Jeg er ved at dø. Wow, holy shit, du er dårlig. Fuck, jeg nåede i det mindste forbi Vengeflies. Hvilket jeg ikke har gjort de to sidste gange. Skal jeg provide noget meaningful commentary? Ja, jeg nægter at tro, at det er meaningful, men sure. Hvad fuck jabber du om? What the fuck? Ja, okay, så prøv at lytte til det her. Men det går faktisk kinda hårdt der. Shit, det havde jeg ikke engang tænkt på. Jeg har lige sådan en kærlighedsbrev frem og tilbage med bonsai. Hvad har du at sige om det? Det har du måske ikke, hva'? Ja, jeg har også lige skrevet med bonsai. Fuck. Jeg skrev noget med sådan, hvad fuck er KK lige nu? Jeg er sådan, I don't know, man. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Ah, shit. Jeg har fundet ud af, at jeg har smadret mit knæ lidt, men... Jeg håber, at det er væk, når jeg står op i morgen. Sorry, jeg kan ikke høre dig over min Hollow Knight lyde. Hvordan jeg har smadret mit knæ? I don't know. Det var smadret. Og så... det kan jeg sgu da ikke huske. Det er så dumt. Jeg tror, det var efter. Nej, det kan godt være, det var imens, sådan, mens vi spillede pool, så jeg sådan, virkelig dramatisk, sådan smadret ned i gulvet. Hvad mener du? Var det før eller efter Sottervich ankom? Det er først nu, jeg kan mærke det. Shit. Det er fucking dumt. Er du dum? Ja. Det er et problem, bitch. Jeg klarede False Knight. Fuck, jeg er awesome. Holy shit. I am braver than all of you. Det er han tydeligvis ikke, fordi at jeg er her, og jeg er braver than all of... I don't know. Ah, fuck. Jeg mister lige HP, som jeg ikke kan få igen. Og det er som din fucking skyld. Okay. Bitch. Fuck. Jeg vil dø. Jeg vil dø til Mars Charger. Fuck dig. Dø. Jeg har lige defeated Mars Charger. Hvad har du at sige til det? Ja, I mean... Jeg skal få de her dage ind på en eller anden måde. Så hvad er løsningen så ellers? Oh fuck. Jeg giver ikke en fuck. Åh shit, ja, nej, jeg giver en fuck, sorry. Du sagde wah, da jeg ikke vidste, hvor den var, men du vidste ikke, at jeg vidste, hvor den var. Ja, nej, du exposede mig, jeg gav faktisk en fuck. Du lytter noget ikke går min vej, så går du op i det. Men du har ret. Så lader så, du ikke går op i det, men du hader alt. Ja, nej, jeg in fact giver en flyvende fis. Du exposer mig. Den flyver helt sygt. Så fucking flyvsko. Holy shit. Jeg fik lige sådan virkelig mange shrieks på Grossmother. Det er ikke Grossmother. Og så kan jeg høre dig sige sådan inde på Discord. Jeg kan først høre det igennem væggen. Okay, jeg er så ligeglad. Ja, nej, hvorfor så meget fucking delay? Kan du sådan lade være med at stjæle min hamburger i morgen? Nej, jeg kommer på det. Fuck. Ja, det er bare en joke. Jeg ved ikke, hvor den er. Jeg har stadigvæk en halv... Ja, jeg har gemt den meget godt. Så get fucked. Altså, jeg kommer til at fucking shopping. Fuck. Jeg døde til Grossmother. Det er stadig ikke Grossmother. Holy fuck, jeg kan ikke huske, om jeg døde til ham den noget good. Fucking Wobblow. Nah. Har den anden noget en god? At han har skudt spikes ud. Ja. Ja, Gorb. Ja, jeg er Gorb. Jeg fucking hader ham. Det er fordi jeg har binge-watchet din damage og sådan stedet spillet Valheim. What the fuck? Hvorfor? Jesus. Jeez Louise. Det startede med at du snakkede om sådan da vi spillede D&D. Fordi jeg ikke indtil valgte mig, og skulle være en snak, hvad han så i hans spil, og så sagde han, han snakker om dine værter, og sådan, shit, det skal jeg se, for jeg vil gerne se, hvad han snakker om. Sådan, det var egentlig bare noget sådan, jeg blev sådan, okay, hvad snakkede han positivt om? Fordi så kan jeg bare sådan, give mere opmærksomhed på det, fordi jeg ved, at de kan lide det her. Så tror de sådan, det er større end det rent, wow, det er stort, wow, der er sådan, der er virkelig meget lov. Det er sådan, men det var bare mig, jeg tænkte bare sådan, shit, jeg kan sådan manipulere det her. Nej, det kunne jeg ikke, fordi du nævnte ikke, hvad det var. Du sagde bare, det her, det var cool. Fuck dig. Fuck dig. Jeg vil gå i seng. Lad være med alarm. Bitch. Okay, vi ses.